Nå, Axel, for 5 minutter siden, eller en iskaffeproduktion siden, der stod Nikolaj Holt Mikkelsen i dine sko lige der, og du stod herovre, ude for kameravinklen dog, men ved siden af mig med din egen mikrofon, fordi vi har skiftet studie. Og det er en interessant samtale. Altså Nikolaj, der er mange dimensioner til ham. Super cool fyr, god energi, ivrig på den gode måde, sådan matcher vores energi fedt, synes jeg. Så er der jo også de professionelle dimensioner. Dem ved jeg ikke, om du lige hurtigt kan løbe over. Han får selvfølgelig lov til selv at præsentere sig lige her om et par minutter for jer. Ja, netop. Helt klart. Man kan sige, at han kommer med et spækket CV. Han har været hos de helt store i lang tid. Og senest siddet hos Morningstar lige på den anden side af 11 år, hvor han har siddet her og givet den gas inden for den finansielle sektor, og virkelig kan man tale om, at han er industriekspert og ved, hvad det er, han taler om. Han har jo så efter det, at han har brugt så mange år i branchen, har han skiftet side og hegnet, så at sige. Han har brugt mange sider, hvor han er mange år på den side, hvor det er, man har været banken, som der gav produkterne, analyserne osv., og nu er han hoppet over på den anden side som selvstændig og laver både rådgivning for mere velhævende danskere, men har også 3 forskellige produkter. 2 af dem er ikke børsnoteret, 1 af dem er børsnoteret. Det er nok også den, der fylder mest i afsnittet i virkeligheden, hvor det er, han gør op med det her marked, som han selv mener ikke er i privatpersonernes interesse, både i forhold til, hvad er det for nogle produkter, der bliver anbefalet, når man spørger sin bankrådgiver, men også, hvad er det, man betaler for selv samme produkter. Og det er en ret billig, aktivt forvaltet temafond, må man sige. Det er virkelig fedt. Det er det bestemt. Jeg tror, hvis jeg lige skal lave nogle bullets til, hvorfor man skal høre det her afsnit til ende, jamen så er det blandt andet for at finde ud af, hvorfor man skal sælge sine alfabet-aktier, høre Sejr komme med måske det første fuck-up, altså lidt arrogant at omtale mig selv i tredje person. Men ja, og så høre om den her forsvarsfond især, som vi snakker meget om, og høre Nikolajs take på, hvorfor man skal investere i forsvar, og hvorfor det er et bæredygtigt afkast ifølge ham de næste mange år. Og så hvorfor man ikke skal indeksere forsvar. Altså hvorfor man ikke, ligesom man har et World Index, har et forsvarsindex, eller i hvert fald hvorfor han ikke bruger sådan et som benchmark. Jeg ved ikke, om du har mere, ellers så... Jamen altså jo, jeg har en enkelt ting, og det er, at han er bare en fed fyr. Altså vi nævnte det lige i starten af den her trailer og teaser, hvad end vi kalder det til den her episode. Han er en stjernefed fyr, og en særlig ting, som jeg synes var rigtig fedt ved ham, det var, at han var super transparent. I alt, hvad der var, han sagde. Han ligger bare på bordet. Det her, det er, hvad han egentlig tjener. Det her, det er sådan, omkostningsstrukturen ser ud. Sådan og sådan og sådan. Og det siger jo også bare noget om, at hvis man kan gøre det så billigt på nogle produkter, og der er nogen, der har noget tilsvarende ude i markedet, så kan man sige, så ved man i hvert fald, at man også får lov til at betale en premium til det som investor. Så mega fedt at tale med en industriekspert, som der egentlig også bare siger, hey, det her det er sådan landet, det ligger. Det synes jeg, at folk, der gæster den her podcast, har til vane for, men rigtig fedt, at man kan sige, det bliver ved, også med ham her. Og så skal det siges, det er ikke et reklameafsnit. Det er faktisk bare et nørdet afsnit. Gå ind og hør det færdigt. Følg os på YouTube, følg os på Spotify, følg os på Apple Podcasts, skriv kommentarer, skriv hvem vi skal have med næste gang, hvem I gerne vil høre, så vi kan gøre podcasten endnu bedre. Nok fra os herfra. Nu skal I have lov til at høre lidt på trioen. Lige præcis. Måske en sidste ting inden det, hvis man lige skulle give en lille ting her, det er, at hvis man sidder og hører det her på Spotify, bare lige værd at vide, på YouTube, vi optager alt det her og filmer det, så hvis der er, man nogle gange godt kunne tænke sig, at også lige få lov til at kigge på reaktionerne, når Sejr han laver sit første fuck-up ifølge ham selv, så er det på YouTube, man skal over og abonnere der. Vi lægger en hel masse op på både det og sociale medier osv., så som alle de Sejr, de siger, like and subscribe, og lad os bare ønske folk en rigtig god fornøjelse med det. Rigtig god fornøjelse. 1, 2, 3, 4. Hej, mit navn det er Sejr, Og mit navn er Axel. og vi er tilsammen Unge Aktionærers podcast. I en ungdommelig og underholdende indgang til investering og finans. Vi er ikke eksperter endnu, men vi er nysgerrige, engagerede og klar på at stille de spørgsmål, de ældre glemmer. Hej og velkommen til endnu en episode af Unge Aktionærers podcast. Til jer, der ser med ude på YouTube, så kan I se, at det kun er mig og dagens gæst, det vender vi tilbage til, der er i frame, og det er fordi, vi har lånt et studie, så ny lokation, og det gør, at Axel han står lidt akavet ved siden af mig.
Men Axel siger, det er fint nok med lidt færre minutter på skærmen, så det kører vi med. Helt bestemt. Men jeg er skarp med her på sidelinjen, og man kan sagtens høre mig, når man lytter med på de andre kanaler. Det er kun på YouTube, jeg er lidt gemt lige nu. Præcis. Og så til det sjove. Velkommen, Nikolaj Holt Mikkelsen. Tak. Det er en stor fornøjelse at have dig her. Du kommer fra Hammersfonde / Nikolaj Holt Mikkelsen.dk. Du er selvstændig investeringsrådgiver. Det kalder TV2 dig i hvert fald. Ja. Kan du sætte lidt flere ord på, hvad det indebærer? Det er rigtigt. Siden 2018 har jeg haft min egen rådgivningsvirksomhed, hvor jeg hjælper investorer med at nå deres finansielle mål. Og begrebet investorer, det dækker lidt over, kan man sige, velhavende danskere. Det dækker også over nogle institutionelle kunder, og så dækker det også over, at jeg har lanceret 3 investeringsfonde. Hammersfonde Lav, Høj, og så senest her Hammersfonde Forsvar, som er en forsvarsfond, der investerer i forsvarsaktier. Og så har jeg, inden jeg gjorde det, så har jeg en baggrund i Morningstar, som hvis man kender Morningstar, så kender man dem nok mest for at rate investeringsforeninger fra 1 til 5 stjerner, hvor 5 stjerner så er man i top 10%, og så der videre dernede af. Og de fleste årene i Morningstar her i Danmark, der sad jeg som chefanalytiker, hvor jeg havde ansvaret for at kan man sige, hjælpe investorer med at træffe bedre investeringsbeslutninger, og det gik ud på at sige, jamen, den rådgivning, man får, når man går ned i banken, at de rigtige investeringsprodukter, der bliver anbefalet, koster det rigtige, falder prisen, og formuen stiger, og leverer de lovede afkast osv. Og efter at sidde der i en 11 år, jamen så bare se, altså der er behov for et uafhængigt alternativ, og så tænkte jeg egentlig at sige, lad mig da tage Morningstars mission om at hjælpe investorerne med at træffe de rigtige beslutninger med mig under armen, og så egentlig sætte mig ud til bordet og sige, det er det her, I skal gøre. Så det er sådan, kan man sige, kort om min baggrund. Vi kommer lige tilbage til det med din mission, fordi at den er egentlig sådan ret sentimental, ret smuk, i hvert fald. Nu, vi kan jo dykke ned i det, og så se, om det er rigtigt, eller hvad man siger, uden for at være lidt provokerende. Men inden da, hos Morningstar, kan du forklare lidt mere om, hvad du sådan konkret lavede? Altså, hvem var du? Fordi at hvis man spørger ChatGPT eller søger på nettet, så var du manden udad til i Danmark. Ja. Men der må have været noget mere, tænker jeg. Ja, altså Morningstar er jo en finansiel virksomhed, den er amerikansk, og blev så lanceret eller har forskellige kontorer over hele Europa. Og det danske kontor blev stiftet faktisk helt tilbage i 2002 af nogle danskere, altså i joint venture med amerikanerne. Og jeg kom så til i 2007, og som senioranalytiker, og så efter nogle år, så blev jeg så chefanalytiker. Og Morningstar lever har mange forskellige produkter på hylden, blandt andet, men meget af det bygger på det her med at skabe transparens, indsamle data, store mængder data fra investeringsforeninger, ikke bare i Danmark, men over hele verden, bearbejde data og så levere det tilbage i nogle forskellige produkter. Og blandt andet på hjemmesiden kan man jo gå ind og finde information. Jeg tror dengang, der var det nok det eneste sted, man kunne finde information om, hvad er det for nogle investeringsforeninger, hvordan klarer de sig op mod andre sammenlignelige fonde, hvad har de nede i porteføljen osv. Der er nok kommet flere udbydere til i dag. Men der var det så mit ansvar ligesom at prøve at skabe den her synlige profil udadtil. Så det var jo at udarbejde nogle relevante analyser af de danske investeringsforeninger. Hvad koster de i europæisk sammenhæng? Falder prisen, og formuen stiger? Det er jo noget af det, en investeringsforening bygger på. Det er medlemsejet, så vi skal have nogle stordriftsfordele. Så når formuen stiger, jamen, så skulle prisen gerne falde og de ting. Og så har der jo været den her, nu hedder I jo unge aktionærer, vi er i aktionærforening, det her med at investere i enkelte aktier. Og det har jo været en udbredt strategi i rigtig mange år, så hvis man gik ned i banken og fik rådgivning, så var det sådan globale aktier. Så var det ikke en indeksering, hvor man bare følger det globale aktieindeks. Så lagde man fra land med det her med at sige, jamen, vi har et helt hold af analytikere, og de er rigtig gode til at vælge de rigtige aktier. Det vil sige, vælge dem, der vil klare sig bedre end, kan man sige, det generelle marked, og så undgå dem, der vil klare sig dårligere. Men al empiri, og hver eneste gang jeg lavede en analyse, så var konklusionen, at hovedparten kan ikke lykkes med den mission. Så det var nogle af de analyser, vi lavede, og det var så det, der bragte os i medierne, og som jo egentlig, selvom, kan man sige, Morningstar i Danmark var et ret lille kontor,
så fik vi jo en ret sådan central rolle og stor opmærksomhed, fordi vi egentlig bare bragte fakta til bordet. Og vores motto var sådan, at don't shoot the messenger, ikke? Altså, det er jo jeres egen tal, ikke? Altså, så på den måde var vi med til at sætte dagsordenen og skabe noget transparens omkring de investeringsprodukter, der bliver anbefalet. Hvordan... Beklager. Ja, sorry. Jeg vil bare måske lige også kort også til vores lyttere nemlig være med, at ens kendskab til Morningstar kan nemlig være meget forskelligt, men jeg tror, der er rigtig mange, der kender Morningstar for den her Morningstar rating, som det er, man, jeg ved i hvert fald selv, det er, nogle gange skal jeg lede efter en fond, så går jeg ind der og undersøger, og så bare rater det efter, hvad er det, der kommer. Og det er jo også en god måde, at man sidder og kigger på en hel masse data, men så samtidig også simplificerer det for den almene investor, og så simpelthen bare giver det nogle stjerner. Bum. Ja, så det er jo til at forholde sig til. Det var bare lige kort for os at sige, det er sådan, at mange i hvert fald, jeg selv er blevet introduceret til Morningstar, så kan man jo dykke ned i meget den data, som I præsenterer, men det er sådan i hvert fald den måde, jeg tror mange kender det allerede nu på deres platform, så man måske, det er første gang, man hører om det sådan. Ja, og stjernerne, de ligger jo rundt omkring på de forskellige investeringsplatforme, og det er jo sådan et historisk billede af, hvordan det er gået. Og en gang imellem, så er der jo nogle professorer fra nogle af universiteterne og CBS og så videre, og nogle studerende, så vil de gerne have data på alle de her investeringsforeninger, og så konkluderede, altså de tog en konklusion om, at formålet med ratings, det var at forudsige fremtidens vindere. Og der er ikke nødvendigvis den sammenhæng. Men altså ideen med ratingsen, det var jo at sige, jamen når man skal starte med at kigge på nogle fonde, så lad os da starte med at kigge på dem, der har gjort det godt. I stedet for at kigge på dem, der har gjort det dårligt. Ikke? Så det er ligesom igen, lad os, i den her meget store jungle af mange investeringsfonde, lad os da prøve at skabe et overblik. Og så lige inden vi hopper videre til det, vi egentlig rigtig skal snakke om i dag, så er jeg egentlig lidt spændt på at høre, hvordan tjener Morningstar penge så? Altså, hvem betaler for de her ting? Ja, mange af nu kan jeg jo kun svare på, der er jo sikkert sket meget siden, men det er jo de finansielle aktører i markedet, som man kan sige, hvis man er for eksempel en pensionskasse og har på et unit-link-udbud, det vil sige, at man har for eksempel 30-40 fonde, som udover pensionsselskabets hovedprodukt, så kan man vælge de her fonde på den platform. Så i stedet for, at de skal gå ud til hver af de her kapitalforvaltere og indsamle data, så er det nemmere at ringe til Morningstar og sige, vi ved jo, I har jo alle data, så kan I ikke bare levere et feed til os. Så det kunne være et eksempel på en kunde. Så mange af de finansielle aktører, og det var jo også nogle gange noget af det, der var sådan, fordi det danske marked er jo lidt lille i forhold til det amerikanske, og de analyser, som jeg udarbejdede dengang, det var jo også, kan man sige, nogle af dem var jo også kunder hos Morningstar. Så det gav jo nogle gange lidt palaver, ikke? Men i virkeligheden, så tror jeg faktisk, de så det som, det var nok meget godt, at der var sådan en uafhængig part i markedet, som jo, kan man sige, skabte lidt transparens, ikke? 100%. Og så, du er i Morningstar i 11 år. Ja. Hvad sker der så? Jamen, så tænker jeg er i midten af 40'erne på det tidspunkt, og jeg bare kunne se, at det her, kan man sige, den her uafhængige rådgivning, det her med at gøre det, der er bedst for kunden, det er ikke, fordi det var blevet bedre gennem årene, og mit eget bud på det var, at i den tid der op igennem det sidste årti, det var der, vi havde de her faldende renter. Så sådan traditionel bankdrift, det var jo under pres, at man tjente penge på rentemarginalen og så videre. Og så bankerne forstod nok, så de kastede sig over kapitalforvaltningen, og det er fordi, det er ekstremt lukrativt forstået på den måde, at de omkostninger, man har ved at forvalte penge, stiger slet ikke i samme takt som indtjeningen. Forstået på den måde, når du sidder som porteføljemanager, om du skal handle 1 million, eller 10 millioner, eller 100 millioner, jamen, altså, det er jo bare et tal, ikke? Du kører bare handlen igennem, ikke? Du tjener så bare 10 eller 100 gange mere, men du sidder stadig kun en mand, ikke? Og så kunne jeg se, at der var et behov for at sige, jamen der er brug for nogen, der egentlig bare skaber, kan vi levere de løsninger, som er i kundernes bedste interesse, og så må det stå som prøve. Så jeg startede op, fik tilladelse fra Finanstilsyn, og har så nu bygget en forretning op af forskellige kunder. Ja. Så faldende renter, bankerne kan lige pludselig ikke tjene nok på rentemarginalen, altså det de kan give deres indlånskunder, eller hvad man siger, versus hvad de kan få i Nationalbanken. Så skal pengene komme fra et andet sted. De
tager kunderne lidt i røven, ikke for at fejlcitere dig. Du går så ud og siger, nu skal folk have rigtig hjælp. Er det også her, du opretter din fonde, som vi kommer ind på, eller er det her, du starter med at lave investeringsrådgivning? Jamen, jeg får min licens der i 2019 og starter op med at hjælpe velhavende danskere. Og så kunne jeg se, at vi er jo et mindre foretagende, så man kan sige, en mindre investor med 500.000 kan vi ikke ligesom håndtere i det store setup. Og der er sådan 2 balancerede fonde med lav risiko og høj risiko er et udmærket sted at sige, jamen der er nogle produkter her, de er nemmere at komme til og så videre. Så fondene kom i 2020, og Forsvarsfonden kom så sidste år, fordi jeg kunne se, at det er sådan et strukturelt vækstområde, hvor jeg så tænkte, det igen, vi kan komme lidt tilbage til det, men det vil give mening at gøre det på lidt anderledes måde, end nogle af de løsninger, der er i markedet allerede. Ja, måske bare lige for os at få vores lytter med. Før vi trykkede optag her, så fortalte du os lidt interessant nemlig her omkring den uddannelse, som der er, du har taget og er blevet godkendt til. Du må gerne komme med en rigtig formulering. Men jeg tænker også bare for at få vores lyttere med, i forhold til at skulle give investeringsrådgivning, så skal man jo være godkendt til nogle ting og have nogle uddannelser der. Og der synes jeg næsten, at det også er værd at lige bruge et øjeblik på at fortælle lidt om det, fordi jeg synes faktisk, det er ret interessant at høre, hvordan at det er ikke alle, som kommer igennem i hvert fald. Det er 0. Jamen, det er, Jamen, det er rigtigt. Altså, man får en tilladelse fra Finanstilsynet i ens virksomhed, og så skal man også selv være vurderet fit and proper. Det vil sige, at de skal tro på, at man rent faktisk ved, hvad man taler om. Men det er rigtigt, jeg har den her amerikanske finansanalytikuddannelse, som hedder CFA, og så har de en mindre variant, som også hedder CIPM, som er mere inden for investeringsmåling. Som du også har. Ja, som jeg også har. Men storebroren, det er den her CFA, og der er sådan 3 levels, og det er sådan, at halvdelen kommer igennem første level, halvdelen kommer igennem anden level, og halvdelen kommer igennem tredje level. Så man kan sige, i forhold til dem, der starter, så er der ikke mange tilbage, og det er bare, altså det er, altså de fleste af eksamener, der er 3 eksamener, og hovedparten af det er multiple choice, men det er bare vanvittigt hårdt, og der er meget pensum, ikke? Men det er en god uddannelse at have også for, ja. Nej, men det var mest bare fordi, jeg synes alligevel, nogle gange, når man tænker, jeg synes i hvert fald især, og det kan godt være, at det er sådan meget vores lytter eller vores målgruppe, men der er mange finansielle guruer derude, der skal gøre sig klog på en hel masse, men det er et lille marked, hvis man kigger på dem, som rent faktisk har, hvad kan man sige, nogle uddannelsesmæssige credentials til at vide, hvad der de taler om. Der er ingen tvivl om, de sociale medier har jo gjort, og det er jo også noget, der det hjælper jo også sådan nogen som jer og så meget. Man kan jo lige pludselig nå mange mennesker i forhold til, hvis vi ikke havde sociale medier, men det betyder jo også, at der kommer jo mange på markedet, som udtaler sig. Og jeg skal ikke tale dårligt om nogen, men jeg kan godt forstå, hvis nogen investorer synes, det er svært at navigere i det her, og sige, altså, hvem kan jeg egentlig have tillid til, og hvordan overledes, ikke? Ja, netop, og især tror jeg også, at den unge aktionær er noget i hvert fald, som jeg ved, vi bruger meget tid, og også noget, som jeg ved, Finanstilsynet også er kommet ud med guidelines omkring, altså sidste år snakkede man meget om finfluencers, men der er jo alle og enhver, der lige pludselig taler om investering på sociale medier blandt andet. Og lad os være ærlige, vi sidder også og optager den her podcast, det kommer også ud på sociale medier, så vi er også en af dem, men netop som du siger, at det er egentlig relativt få, som der i hvert fald har papirerne til det at tale. Og jeg tror, der er en eller anden gråzone, fordi man kan sige, altså min virksomhed er jo godkendt af Finanstilsynet, og der er en lovpligtig forsikring og så videre, og de ting er ikke nødvendigvis billige, så der er jo nogle startomkostninger bare for at holde det her gående. Og jeg er ikke sikker på, altså, at alle de her, som du kalder finfluencers, at de nødvendigvis har en registrering hos tilsynet og så videre. Men det holder man nok ikke tilbage fra altså, at udtage sig, så der er en eller anden gråzone, ikke? Jo, jeg havde en i unge aktionærer, der på et tidspunkt sagde til mig, at det at investere var ret risikofyldt til tider, men det at sælge et kursus til andre om at investere, det var der ikke nær så meget risiko i. Så det var lidt mere safe nogle gange. Der var man garanteret nogle penge den vej, hvis det var. Ja. Nå, lad os komme tilbage på sporet. Yes. Vi tager Hammers Fonde. Ja. Inden på jeres, hvor mange er I? Jamen altså, i virkeligheden er der indtil videre kun jeg selv, men det bygger på den måde, at mange altså, jeg har outsourcet en del af funktionerne, kan man sige, den research, som jeg lægger til grund for aktieselektionen i Forsvarsfonden,
Det er noget, jeg køber ude i byen fra nogle af de store huse og så videre. Ud fra den filosofi om at sige, jamen, altså, jeg tror, jeg kunne ansætte de bedste analytikere i Danmark til at analysere de globale forsvarsaktier, men jeg tror faktisk, at pengene er givet bedre ud ved at købe den research. Så, og det kan jeg jo se på, at nogle af de her amerikanske analytikere, jamen, de har jo en adgang til selskaberne på en helt anden måde, som man vil have fra Danmark. Så det er den måde, jeg har valgt at gribe det an på. Jeg tænker heller ikke, det er en ulempe. Det var bare for, så er det nemmere bare at sige, men Hammers Fonde inde på hjemmesiden, der kan man læse lidt om navnet Hammers Fonde, og hvem det er en hyldest til. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Altså, Hammers Fonde er jo en hyldest, kan man sige, til min gamle chef, Peter Meyer, i Morningstar, som jo startede Morningstar i Danmark, med den her mission om at skabe transparens, hjælpe investorerne i Danmark med at træffe bedre investeringsbeslutninger. Peter gik bort i 2018 i en alt for tidlig alder, og han var fra Bornholm, så navnet Hammers Fonde kan ligesom baseret på Hammershus, altså den der Bornholm-etikette, og netop Hammershus er jo sådan også et hvad kan man sige, synonym med styrke og udsyn og så videre. Så navnet er ligesom en hyldest til ham, som tak for det, han har lært mig om, hvordan man skal gribe tingene an og gøre det rigtige for investorerne. Så har vi det med. Yes. Det tænker jeg bliver meget relevant, når vi skal snakke om netop, hvad forskellen, den måde du gør tingene på, og den måde andre måske mere klassisk gør. Fordi du har jo de her 3 fonde. Så vidt jeg kan forstå, den ene er børsnoteret, det er Forsvarsfonden, det er den nyeste, den gemmer vi lige. Og så lad os starte med det lidt mere standard. Lav og høj risiko. Det er sådan... Også det, hvis man har været inde på ens pensionsapp, der har de også nogle. Er de aktivt forvaltet? Nej. Man kan sige, at Hammers Fonde lav, der er cirka en tredjedel aktier, og så er der 2/3 obligationer, og i Hammers Fonde høj er der så op til 90% aktier, og så resten i obligationer. Så det er det, man kalder balancerede fonde, og ideen med at have 2 i hver ende af risikoskalaen, det er, at så kan man mixe dem til den enkelte investor og sige, at med moderat risiko, jamen så lægger du halvdelen i hver, så får du sådan 60% aktier og 40% obligationer. Konservativ, altså en tredjedel af aktier, altså hvis man ikke, altså så skal man overveje, om man husker at investere. Så det er ligesom niveauet. Og kigger man, altså forskellen på dem, og i forhold til, hvis man går ned i en af de traditionelle banker, det er, at dels er de billigere, de ligger omkring 0,6 eller andet-agtigt i omkostningsprocent. Jeg vil tro, en klassisk private banking-aftale i dag er nok tæt på det dobbelte, og måske endnu mere, hvis man tæller alle omkostninger med. Det, der ligger i, jeg tror, det var Ken Beckmann, professoren inden fra CBS, som på et tidspunkt hørte ham udtalt til et arrangement, som siger, det er da mærkeligt, at hvis den forskel på, altså afhængig af hvilken bank man går ned i, den forskel på, hvad der er det rigtige for kunden, så går du ned i Danske Bank eksempelvis og kigger på nogle af de investeringsprodukter, der bliver anbefalet, jamen så er det Danske Invest danske aktier, Danske Invest globale aktier, Danske Invest danske obligationer. Går du over Nordea, jamen så er det Nordea Invest danske aktier, Nordea Invest globale aktier og Nordea Invest danske obligationer. Det kan være, altså nu er det så meget at stille på spidsen, hvor man kan sige, at her har jeg jo friheden til, årsagen til, at de gør det, det er jo fordi, at så tjener de også på den bucket, der ligger nede i fondene. Kigger du ned i maskinrummet på Hammers Fonde, høj og lav, jamen så er det ikke, der er faktisk slet ikke nogen danske aktier, andet end det, der ligger i en global aktiefond. Men så er det Invesco S&P 500 for amerikanske aktier, så er det iShares MSCI Euro for europæiske aktier, så er det iShares for japanske aktier, så er det noget Gudme Roskov for europæiske ejendomme, så er det Acunia for nogle CLO-obligationer osv. Så det er den store forskel på at sige, jamen, når man ikke er afhængig af og skal generere en indtjening i de investeringsfonde, man vælger, men bare har friheden til at gå ud og vælge på alle hylder, og egentlig bare tage det ned fra hylderne, som jeg mener er det bedste for kunden, jamen så kommer der den forskel. Så det er en helt stor forskel.
Og nu spurgte du det her med aktiv-passiv. Altså, i grundtanken er for eksempel at sige, jamen, når vi har... Jeg kunne se på alle mine analyser i Morningstar, jamen, det amerikanske marked, det er bare ekstremt vanskeligt at slå. Altså, vælge de aktier, der vil klare sig bedre end det amerikanske marked. Og når man så kan købe en indeksfond til 0,05 i det niveau, så skal man godt nok stå tidligt op. Så lad os da starte der. Og så bygger vi en global portefølje op, og så er der nogle tilt fra det, blandt andet til, for eksempel til small cap, også lidt til value, som jo er nogle varianter af det globale marked. Der er også lidt til forsvar. Men så i stedet for at vælge en aktiv manager, jamen så køber vi ind i en indeksvariant, så value-tilten, det er via, kan man sige, en amerikansk forvalter, der hedder Schwab. Så køber vi dem ind billigt, der de koster 0,25. Small cap koster 0,35. Nogle af de steder, hvor jeg stadig mener, at der kan skabes alfa ved at vælge en aktiv manager, det er på obligationssiden. Så for eksempel på kreditobligationerne, der gør jeg brug af nogen, der hedder Acunia. Det er en dansk kapitalforvalter, som har nogle forskellige fonde. Det er det, man kalder CLO-strukturer, hvor man egentlig har en pulje af sådan overordnet set lån med en udstedt virksomheder med en lav kreditkvalitet, og så pooler man så, eller inddeler man dem efter, hvilken sikkerhed vil du gerne have. Og så alt efter, hvor du ligger, så får du så en rente. Så igen, det er, kan man sige, nok den store forskel på den rådgivning, som jeg giver til mine kunder, og så hvis det, man typisk møder, hvis man går ned i en af bankerne. Og det var det, du nævnte. Lav, høj, det er via fondmarket. Ja, og det er rigtigt. De er unoteret, og det er faktisk for at holde omkostningerne nede. Så de ligger på den platform. Det vil sige, at du kan ikke købe dem i netbanken, som du kan med en aktie med Novo eller Forsvarsfonden eller en ETF. Du skal være kunde på fondmarket.dk. Og det er, altså som jeg plejer at sige, det er sådan all-in-one solution. Det minder lidt om Dune og Norm og nogle af de der robot advisors, der kom, at man går egentlig lige ind og opretter sig, og så vælger man fordeling, og så overfører man bare til kontonummer, og så tager de sig af resten. Ja, det er ret nemt at bruge. Altså sådan, ja. Det er bare en platform, som har et andet formål. Vi fik fordelingen på lyd i lav og høj. Så har du den mest interessante, vil jeg nok mene, for sådan os almene retail-investorer, som ikke har til at være private banking, for eksempel. Og det er din forsvarsfond, som er det juni 25? Juni sidste år, yes. Ja. Som har gjort det meget godt. Jeg mener, vi har et afkast på 20%. Kan det passe? Ja, siden start. Ja, siden start, ja. Yes. Så det er jo yderst nice. Jeg ved ikke, hvor vi skal starte her. Lad os starte med, hvorfor lige pludselig lave en børsnoteret fond, inden vi går til sådan, ja, det hænger måske sammen med det forsvar, men lad os starte der. Hvorfor, nu er du unoteret, hvorfor laver du børsnoteret lige pludselig? Man kan sige, at børsnoteringen er jo også en distributionsplatform, så det vil sige, at den er tilgængelig i Nordnet på Saxo og i bankerne. Så hvis der er nogen kunder eller investorer, der falder over og tænker, den kunne jeg egentlig godt tænke mig at investere i, så er det nemmere at investere i den, ved at du kan simpelthen bare logge på netbanken. Så det var tanken med børsnoteringen, simpelthen at gøre det lidt nemmere for kunderne at få adgang til fonden. Man kan sige, at forsvarsaktier har jo altid været der og ligget i sådan en global aktieportefølje. Og de har jo faktisk nogle meget gode egenskaber som investor. Kvæg, at de ikke er så konjunkturfølsomme. Man kan sige, at efterspørgslen efter den type investeringer kører jo uafhængig af, om vi har en højkonjunktur eller en lavkonjunktur. Hvor man kan sige, at det globale aktiemarked sådan traditionelt, som er meget groft stillet på spidsen, så kan man sige, at de følger jo lidt de økonomiske konjunkturer. Så når vi har vækst i samfundet, så tjener selskaberne flere penge, og så videre, så stiger kurserne, og har vi en recession eller lavkonjunktur, jamen så tjener de ikke penge på samme måde, og så er der ikke det samme afkast at hente. Og der kan man sige, at forsvarsaktierne kører sådan lidt mere deres eget liv, og så fik de jo her ligesom et voldsomt fokus i 22 med, at da Rusland gik ind i Ukraine, og
der kørte de jo op afkastmæssigt, og der kan man sige, at men havde krigen nu, som vi jo i virkeligheden alle sammen har håbet på, havde været hurtigt overstået, så havde det nok ligesom sat sig tilbage igen, den her interesse og efterspørgsel efter forsvarsaktier. Men det vi jo også har set sidenhen, og det er jo, at dels har krigen fortsat, men det har jo også vist sig, at det her sammenhold i NATO og den vestlige alliance, det er jo i den grad blevet udfordret. Og det er jo ligesom gået op for Europa. Altså, der er jo faktisk nogen, der går, altså, som ikke hører til Europa. Altså, Putin og Trump kunne jo virkelig godt tænke sig at bestemme, hvad der skal ske med Europa. Og det er jo ikke sjovt at se på, at andre bestemmer, hvad der skal ske med en selv. Så der er ingen tvivl om, at det, der er sket i senere år, altså efter 22, det er jo, at Europa har jo brug for at kunne forsvare sig selv. Så derfor, det er lidt ligesom stod klart, så kunne jeg se, at der kommer her sådan et strukturelt vækstområde, som vil vare i rigtig mange år fremover. Og det var egentlig sådan ligesom anledning til, at jeg så siger, jamen så lad os sætte den her fond i søen, og så gøre det lidt anderledes end nogle af de ETF'er og andre forsvarsfonde, der er i markedet. Ja, man må sige, den er i virkeligheden også meget anderledes på mange punkter, og det er ment super positivt, og jeg ved næsten ikke helt, hvor det er, at man skal starte med det, men jeg tror, et af de sådan infopunkter, som der i hvert fald bongede mest ud hos mig, da det var, jeg sad og kiggede på det, det er jo omkostningerne. Vi har talt lidt om det før her i podcasten, men det er omkostningerne, de blev taget af ens afkast. Ja. Så derfor, så, når vi i hvert fald taler sådan indeksinvestering, så går man jo normalt efter at få så billige omkostninger som muligt, og så ellers bare et markedsafkast. Med de her temafonde, som det i virkeligheden er, så ser man jo typisk, at det er her, når vi begynder at være lidt mere aktive i vores selektion af investeringer, at der omkostningerne også fører derefter. Men det er jo ikke helt tilfældet, tror jeg godt, man godt kan sige, med den her. Det er sådan, der er lidt forskel på. Nu nævnte du også selv, der er nogle omkostninger associeret med, om man er på en børsnoteret platform eller ej. Så nu må du rette mig, hvis jeg tager fejl. Men lige hvad jeg kan se her, hedder det 0,3 i OP på, eller omkostningsprocenten på den unoterede, og ellers 0,35 på den børsnoterede. Det er jo vanvittigt lavt. Altså både når vi taler danske investeringsforeninger normalt, men så også når det er, vi taler, altså det også er en temafond lige pludselig. Ja. Altså, jeg vil egentlig bare lade dig måske sætte nogle ord på det. Jeg synes jo, det er mega fedt at se som investor, og hvordan kan det være, og hvordan er det lade sig gøre, og så videre. Ja. Jamen, der er sådan 2 overordnede områder, hvor den ligesom adskiller sig fra de andre, og den ene af dem, det er prisen. Og den koster 0,35, den børsnoterede udgave, og så kan man få den lidt billigere op på fondmarkedet. Og en af grundene til, det er jo, som du siger, altså vi ved jo, at hvad du kan spare i omkostninger, så får du en til et tilsvarende højere afkast. Altså sådan er det bare. Altså der er ikke sammenhæng mellem pris og kvalitet, når man taler investering. Det er ikke ligesom, når du går ned til bilforhandleren. Først starter du over ved Kia og kigger på en eller anden bil, og så bagefter går du over til Mercedes. Den koster noget mere, men du får nok også en bedre kvalitet. Sådan er det ikke, når man taler investering. Lav pris er meget ofte lige høj kvalitet. Årsagen til det, altså jeg har jo siddet i mange, altså inden jeg startede op selv, har jeg jo siddet i mange år i Morningstar og kritiseret omkostninger. Altså de omkostninger, som bankerne tager, og de omkostninger, som lå i investeringsfondene. Så jeg blev ligesom nødt til selv at tage min egen medicin, og jeg gad simpelthen ikke at lægge et eller andet opslag op på LinkedIn, om at sige, nu har jeg lanceret den her fond, og sådan og sådan og sådan, og den koster det, og så kommer der en eller anden, er den ikke lidt dyr, ikke? Altså der skulle bare være, undskyld udtrykket, ren røv og trut i, og derfor lagde jeg mig på niveau, som kan man sige, den ligger det helt rigtige sted, og den er måske lidt for billig, men det er nu engang sådan, det er, og så kan man sige, så kan man bare som investor glæde sig over det. Og så er der en anden ting, det er, at den er aktivt forvaltet. Det vil sige, at jeg følger ikke et indeks, og det var igen, fordi jeg kunne se, at de ETF'er og forsvarsfonde, der er i markedet, de er ret koncentreret. Det vil sige, at forholdsvis få aktier udgør en stor andel af en samlet portefølje. Og kigger man i top 10 positionerne, jamen så ligger de og svinger fra mellem 60% og så op til 80%. Og det er jo altså en voldsom høj koncentrationsrisiko i ganske få aktier.
Og hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvad koncentrationsrisiko er, så skal man bare tænke på Novo, ikke? Hvor galt det kan gå. Og der finder man i hvert fald ud af, at det giver god mening at sprede risikoen. Og især når man har en lille, forholdsvis begrænset sektor som forsvarsindustrien. Så der har jeg valgt en anderledes tilgang at sige, at vi kunne ikke finde et indeks, som giver mening at følge. Og når man så ikke har et indeks, man følger, så er man jo så per definition aktivt forvaltet. Ja. Så derfor så gør vi brug af research fra nogle af de store globale huse, og så går vi ud og finder de aktier, som er interessante inden for den her forsvarsetikette. Og så de største positioner i vores fond ligger på cirka 3,78% af porteføljen. Og det vil sige, at top 10 udgør i dag altså cirka 3-34%, hvor nogle af de danske forsvarsfonde, der har du helt op til 80%. Og bare det hurtigt, for jeg synes, det er vigtigt lige at få med her. Du nævner, at klassiske forsvarsfonde, hvis man kan kalde dem dem, de er jo også ret nye, har relativt få positioner, også fordi at man begrænser sig ved at kalde det forsvar. Hvor mange har du, eller dem, der er investeret i den? Ja, altså, der ligger i øjeblikket cirka 55-56 aktier i det niveau, og ideen er, at kigger man også på, altså det er ikke kun at investere i det, man kalder primes, som er ligesom de helt store selskaber, Rheinmetall, Lockheed, og så videre, som er dem, som typisk staterne indgår kontrakterne med, men også investerer i hele, kan man sige, forsvarsøkosystemet, så det bliver også underleverandører til de her store selskaber, og det er også selskaber, som ligesom er i eftermarkedet, altså til vedligeholdelse og så videre af de forskellige produkter og systemer og fly og enheder og så videre. Så vi prøver egentlig at bevæge os i hele økosystemet, så primesene er med i porteføljen, og det er for ligesom at give beta-eksponering, så når forsvarsaktier stiger, så er vi også med, men så dykker vi også ned og siger, er der nogle interessante underleverandører, nogle af dem, som har specialiseret sig i at stå for vedligeholdelsen osv., og så tager vi dem med. Og så i virkeligheden får vi en mere robust portefølje, som så forhåbentlig jo gerne skulle kunne matche og levere mere end både det globale aktiemarked, og så også, kan man sige, de andre konkurrenter, der er på markedet inden for forsvar. Og så far er det gået, kan man sige, som det skal. Men ja, rigtig godt. Altså, det er jo super interessant at høre. Jeg tror, en lille ting, jeg gerne vil have med mest til vores lyttere her, det er nemlig, jeg ved, at vi har talt de her gode, hvad kan man sige, metrics, som man jo kigger meget på, når man evaluerer de her fonde. Vi har både snakket lidt om alfa og beta her og sådan noget. Og bare sådan for god ordens skyld, så folk ikke tænker sådan, hvad bliver der taget om, når vi snakker om altså den her beta, hvad kan man sige, eksponering, som den også er med på opturen. Ja. Vil lige forklare også bare til vores lyttere her, hvad vil det sige, altså når vi taler alfa, når vi taler beta og så videre, om man vil. Bare så alle med. Yes. Altså en beta på 1, det vil sige, at hvis aktiemarkedet stiger 1 eller 10%, jamen så stiger du også 10%. Og så er der forskellige typer af aktier, som du har nogle, altså momentum-aktier, du har nogle tech-aktier, de vil typisk have en beta, der er højere end 1, så hvis det globale marked stiger 10, jamen så vil de stige endnu mere. Så har du nogle aktier, der har en beta, der er lavere end 1. Det kunne typisk være de her mere lavrisikoaktier. Det kunne være sådan nogle, altså uanset konjunkturerne, så har du brug for toiletpapir, du har brug for bleer, du har brug for madvarer osv. De vil så typisk, når det går ned, så vil de ikke falde helt så meget, men omvendt, når det går op, så stiger det heller ikke helt så meget. De vil have en beta, der er lavere end 1. Og så kan man sige, at vi har prøvet at gøre det lidt anderledes, have en bredere portefølje, en mere robust portefølje, men stadigvæk skulle det jo gerne være sådan, at når forsvarsaktierne generelt stiger, så skal vi gerne være med på opturen. Så der kan man sige, at de store primes, som også ligger i porteføljen her, de skal jo ligesom give den her beta-eksponering. Så når forsvarsaktierne stiger, jamen så er vi med. Og så har man det udtryk, der hedder alfa. Og det er jo egentlig, når man er aktieinvestor, sidder og vælger enkeltaktier, som jeg tænker mange medlemmer i Dansk Aktionærforening gør, måske også her i unge aktionærer,
Jo også, hvis man går ned i banken og vælger en global aktie, manager en global aktiefond, jamen så er det jo den her alfa. Det vil sige, at der søger man jo så også, at når aktiemarkedet stiger 10, jamen så har man skabt en alfa, hvis man har et afkast på 12 eller 13, sådan groft sagt. Og det vil sige, det er så der, hvor mere afkastet skal komme fra. Så kombinationen er jo her, altså årsagen til, at man overhovedet skal købe forsvarsaktier, det er jo, man skal jo tro på, at det her det er en strukturel case, der vil vare ved i rigtig mange år. Så de skal jo i hvert fald som minimum levere bedre end det globale marked. Ellers kunne man jo bare lige så godt have købt det globale marked. Ikke? Så det er jo forudsætning nummer 1. Og så ideen her med den struktur, vi har valgt, det var at sige, jamen kan vi så gøre lidt bedre end de andre globale eller andre forsvarshånde, jamen så også hak ved den. Så det er der alfa kommer fra. Ja, netop. Og hvordan sådan, når der vi snakker om før det her med, at der ikke var et hårdt indeks at sammenligne sig med, når du så sidder og sammenligner altså beta-værdier eksempelvis, er det så mod det brede aktiemarked, som du sætter der, eller sidder du og tracker, hvordan det går for de andre forsvars-ETF'er, eller indeksforeninger, eller hvordan er det sådan, hvad er din tilgang til det, når man sådan sidder og siger, om går det godt eller dårligt, når det kommer til beta? Altså beta er jo i forhold til, du kan gøre begge dele. Du kan gøre det i forhold til markedet, og man kan sige, at altså, sektoren har været ekstremt volatil over hele perioden. Så har den leveret, kan man sige, et højere afkast end det globale marked, men der har været udsving undervejs. Og vi så det også her faktisk, altså i marts. Altså det er ikke sådan en sektor her, selvom, altså kan man sige, det der skete i marts, jo faktisk, hvor man skulle synes, det er jo måske en sektor, der skulle profitere på det. Men sådan en global makrochok, det er den ikke immun overfor. Så der kommer udsving undervejs, men man skal købe ind på den strukturelle case, og så skal man læne sig tilbage. Men beta, du kan gøre det både i forhold til, kan man sige, global marked, og det gør vi også, og så også i forhold til, kan man sige, sektoren, at man ikke får sammensat en portefølje af forsvarsaktier, som isoleret set har en alt for høj beta. Og der er, kan man sige, nogle af de selskaber, som har været meget volatile i porteføljen. Det har blandt andet været nogle af de selskaber inden for overvågning og drone virksomheder, blandt andet Environment og Kratos Defense, som er 2 amerikanske selskaber. Altså der er musik i bolddejen, og der er kunsten jo også at prøve at sige, at vi skal gerne skaffe det her alfa uden at løbe alt for meget tilsvarende højere risiko. Ja. Man kan sige, bølgerne er godt nok gået højt her i 2026 på markederne. Ja. Jeg tror, det sidste spørgsmål, før jeg vil give ordet tilbage til Sejr, det handler om, at det er jo en mere bredt, diversificeret temafond. Ja. Hvordan ligger allokeringen bare sådan i cirkatal, når vi kigger sådan geografisk? Fordi du nævner jo lidt det her før med, at da vi har Rusland og også USA i en grad, som det gerne vil have noget mere indflydelse på, hvad er det egentlig, der sker her i Europa. Er det noget, sådan, det kan jeg forestille mig måske, det må vi jo høre, men er det noget, som du sådan meget aktivt tager med ind i forhold til allokeringen af, hvordan er det, du er eksponeret for de forskellige geografiske områder? Altså selvom det er en fond, der skal nyde godt af den europæiske oprustning, og hvis du spørger regeringerne rundt omkring, så vil de jo gerne købe lokalt og nationalt. Men det er sådan, at en europæisk oprustning er en global investering. Det kommer også til at smitte af på de amerikanske selskaber og også japanske selskaber. Så porteføljen er global. Der er cirka 60% amerikanske aktier. Så er der små 40% europæiske aktier. Og så er der også nogle japanske aktier. Så det er igen også fordi så mange europæiske selskaber er der jo heller ikke. Fordi så er vi tilbage ved den der, jamen så vil det fylde kurven af forholdsvis få enkeltaktier. Og det er ikke meningen, fordi så løber du den her koncentrationsrisiko. Så igen, vi har prøvet at sige, at hvis man skulle gøre det her på en fornuftig måde, som giver mening, hvordan bør vi så gøre det? Så det er en global portefølje. Det giver mening. Og jeg tror også især det her med, når du også nævner, at der i virkeligheden også investerer i værdikæden hele vejen rundt. Altså det er ikke kun slutproduktet, de virksomheder, man investerer i, men også de komponenter, som der skal til, og så videre, så kan man jo ikke komme udenom, at så skal man altså også over at have nogle amerikanske aktier for at være investeret i de komponenter, som de europæiske selskaber så bruger, som man så også er investeret i. Og de har leveret højere afkast end de europæiske over perioden. Altså, sådan et selskab som Rheinmetall har jo faktisk ikke præsteret særlig godt det sidste års tid. Så den har
Altså i hvert fald på nu er det jo kort sigt et lille år, men der kan man sige, at en global spredning har vist sin berettigelse. Op til sådan her afsnit, så plejer jeg abonnere på Gemini, og få den til, udover det, jeg selv går ind og læser om gæsten eller virksomheden, i det her tilfælde begge dele, så prøver at få den til at lave en hel manuskriptramme, og det er typisk sådan rimelig meget i skoven, og det er jo også rimelig svært at følge. Men den skriver så, første udkast, der skriver den emne, etik versus nødvendighed, det er til din forsvarsfond, ikke? Og hvis man er inde på Hammersfonde under Forsvarsfonden, så bliver nævnt sådan noget bæredygtighed, ansvarlighed, og det er ligesom også den retorik, der generelt har været efter 22, at nu er det ikke fy-fy, nu er det godt. Hvis man så skal tage sådan en konkret fakta, Hammersfonde Forsvar, artikel 8-fond under EU's SFDR-regler, som jo så betyder, at den fremmer miljømæssige ting. Ej, det er en 6'er. Er det? Ja, den er ikke... Bare se, Gemini Cooker. Hvorfor? Ja, men det leder mig stadig frem til... Men du har jo ret i, altså, og jeg tror også, altså på hjemmesiden står der også investering i tryghed for kommende generationer. Altså vinden er jo ligesom skiftet her i forhold til en 5-6 år siden, hvor alle talte bæredygtighed, og man kunne nærmest ikke få nok af det. Det kører stadigvæk, men der er ikke rigtig så mange, der taler om det. Og til gengæld, så er der mange, der taler forsvar, og har gjort det de sidste par år. Og man kan jo også se på nogle af de store institutionelle investorer, som jo tidligere sagde, at det vil vi slet ikke investere i. De har jo ligesom taget en anden holdning. Så tiderne ændrer sig lidt, men det er jo, kan man sige, et lidt dilemmafyldt område, og jeg skal ikke gøre mig til dommer over, hvad den enkelte investor synes. Vi er bare helt transparente om, hvordan det er, vi investerer. I de her kvartalsvideoer og så videre kan man se porteføljen, og hvis der er nogle selskaber, man ikke kan lide, jamen så kan man bare lade være med at investere i den. Men det er ikke min opgave, eller vores opgave, at være sådan en etisk dommer. Men du har ret, altså man taler om noget andet i dag, end man gjorde for 5-6 år siden. Og det er jo helt vildt det her med, nemlig, hvordan at sentiment virkelig er noget, som der driver markedet, når vi tager forskellige temaer. Det har også tidligere, kan jeg huske, i 22 eller 23, der handler meget om energi, og så metaverse og AI og så videre, så videre. Og det er derfor, jeg næsten lige sådan vil dobbeltklikke på at sige, hvor er det fedt på en eller anden måde, vi har en temaform. Fordi det, man typisk ser, det er sådan en hel masse udbydere, som der bare skubber for at chase de her trends med temafonde, hvor typisk så betaler man en højere procentdel i omkostninger. Så bare mega fedt, vil jeg bare lige sige, at have en temafond, som der, hvad kan man sige, hvis man gerne vil være investeret i det, hvor man så samtidig ikke får lov til at betale den her store premium, eller hvad vi vælger at kalde det. Der er sikkert mange også knap så fine ord for det, men den her større premium for at være eksponeret mod sådan lidt mere tema, som vi ser fylder meget i de her tider. Altså man kan jo sige, at sådan tematiske fonde det er jo ikke et nyt begreb. Det har jo været i mange år, og iShares og nogle af de store ETF-huse har jo sådan lanceret tematiske fonde undervejs. Og det er ikke fordi, der er sådan noget konsistent performance. Så hvis man køber ind på en aldrende population, så er det en tematisk investering, som bare leverer højere afkast år efter år. Vi har også haft Clean Energy, som jo også har været noget volatilt bekendtskab, altså med som bæredygtig og en grøn omstilling. Og så er der AI, åbenlyst eksempel. Det er nok også et af dem, der kører længe. Sundhed, altså fedme, er også et tema. Så er der kvante, og nu er der metal og sådan ting. Men de har det tit med at gå lidt af mode, og det skal man passe på med. Men min overbevisning her, og det er, at her har vi et strukturelt tema, som kommer til at køre i mange år. Inden Europa kan forsvare sig selv, jamen så går der i hvert fald 15-20 år. Og så kan man sige, jamen, og så er det statsstøttet, det er jo regeringerne, det er offentlige penge, det er altid godt. Og så kan man sige, jamen, der er nogen, der måske vil sige, at det har vi også set med en grøn omstilling med vindenergi og sol og så videre. Men det var jo, altså det område, og det er jo også derfor, de har haft det svært,
det er jo et område, der er blevet udkonkurreret eller udfordret af, at Kina, de ligesom har sat sig på det her og siger, jamen det skal vi også være en spiller i. Og så har de bare sendt produkterne til Europa. Det er samme kvalitet, længere garanti, men bare 25% billigere. Det er svært at konkurrere mod. Men der tror jeg, der har vi en beskyttelse her. Det er ikke sådan, at vi kommer til at overlede al, kan man sige, militære kapaciteter og udstyr til kinesiske leverandører. Så jeg tror, vi kommer til investeringsmæssigt at ligge i sådan et sweet spot her i en lang årrække. Nu nævner du selv AI, og jeg kan mærke, at jeg skal hjem og sælge mine Alphabet-aktier, efter det fuck-up, den lige sendte mig ud i Gemini. Nej, men det er flot, altså det er flot, sådan, som den kan gøre det. Men der er mange, der snakker om, apropos AI, hvordan AI i fremtiden kommer til at kæmpe krigene, kommer til at løse problemerne, om det er så i droner eller robotter, som ligner os. Ja. Har du noget investering mod kunstig intelligens eller noget, eller ligger det ikke sådan inden for? Altså, der ligger noget cybersecurity nede i fronten, men du har fuldstændig ret i, at den måde, man fører krig på tidligere, eller i gamle dage, den har ændret sig. Og det bedste bevis på det er jo krigen i Ukraine. Jeg ved ikke, om I kan huske, der i de første dage, hvor man så den der konvoj, der kørte mod Kiev, og man så helikopter og tanks og så videre. Så det er jo helt anderledes i dag. Så problemet er, og der er 2 lande, der er førende i moderne krigsførsel. Det ene, det er Rusland, og det andet, det er Ukraine. Og Rusland, dem kan man ligesom ikke spørge, og så har vi Ukraine. Det er dem, der ved allermest om, hvordan man fører krig i dag. Og jeg tror faktisk, hvis du spørger den danske forsvarschef, fordi der skal jo bruges rigtig mange penge, og jeg tror faktisk, en af de store hovedpiner, det er, at man er lidt usikker på, hvad fanden skal man købe. Fordi at den der gamle militærskole med, hvordan man fører krig, altså det er bare anderledes. Men igen, ved at være i hele økosystemet, og have den store spredning i porteføljen, så har vi forhåbentlig også de selskaber med, der vil profitere på den vej, som vinden blæser. I forhold til, at du snakkede lige før om statsstøtte, og hvorfor det ikke virkede med bæredygtige investeringer, altså grøn energi, men hvorfor du mener, det virker med forsvar. Ja. Men kan det ikke ændre sig, hvis nu NATO sænker kravene til, hvor mange procent BNP vi skal ligge i det? Kommer din fond så ikke til at have det lidt svært, ligesom alle andre forsvarsfonde, fordi den er børsnoteret, eller tror du ikke, det er sådan, spørgsmålet er underliggende aktiver, bliver de ramt af det? Jamen det er klart, hvis de her store tilsagn om, at der skal investeres, og der skal oprustes osv., det skal jo resultere i, at der bliver givet nogle ordre til sektoren. Og vi ved jo aldrig, hvad der sker i morgen. Altså forhåbentlig kommer der krig i Ukraine, og forhåbentlig bliver konflikten afsluttet nede i Mellemøsten, og hvad der ellers er rundt omkring. Vi ønsker jo fred, men det betyder jo ikke, at vi ikke skal forsvare os selv. Men jeg vil sige, vi må jo ned ad vejen se, det kan jo godt være om 10-15 år, det viser sig, at nu er vi, hvor vi skal være. Og så må vi tage det til den tid. Jeg ser bare, som det er lige nu. Altså, så er der ikke noget, der indikerer, at de penge ikke vil flyde den vej. Men økonomien og geopolitikken er jo dynamisk og så videre, og tingene bevæger sig hele tiden, ikke? Har du sådan et par aktier, du har i fonden, som du sådan er ekstra vild med? Sådan, hvis du skulle have noget derhjemme privat, hvad vil du så? Jamen, altså man kan sige, at regnmetal begynder faktisk, altså det er jo en, mange har investeret i, og begynder faktisk sådan at se relativt attraktivt ud på prisen. Og der er også nogle af de her dronevirksomheder, altså de amerikanske, som også i forhold til de kursestimater, der ligger til grund, som faktisk ser fornuftige ud. Hele porteføljen, sådan i forhold til, hvad bliver den handlet til, i forhold til, sådan, hvad er fair value af porteføljen, der er der en upside på cirka 10% point. Og det svarer nogenlunde til egentlig, da vi gik i luften, tror jeg den hed 12-13%, så kørte det jo op, så var det i fair value, og så er det faldet lidt tilbage og så videre. Så det er ikke, fordi de overvurderer, selvom de er steget meget,
Men ja, altså aktiemarkedet er jo ikke billigt i dag, og det er nok uanset, hvor man kigger hen. Ikke? Ja. Og som jeg plejer at sige, altså en del af prisen for, at man får et højere afkast i aktiemarkedet, det er jo, at der kommer de her udsving undervejs, i forhold til, hvis pengene står kontant eller i nogle korte obligationer. Men det bliver bare innoverende, når de kommer. Altså sidste år havde vi Liberation Day, ikke? Nu har det været energikrise, og vi har haft corona, og vi har haft inflationskrise og så videre. Der kommer hele tiden et eller andet, ikke? Men når man kigger på en kursgraf på aktiemarkedet på lang sigt, jamen så er hældningen sådan her, ikke? Og så er der udsving undervejs. Og så skal man bare, altså som jeg plejer at sige, man skal have noget til en rainy day. Altså det duer ikke, at du skal bruge nogle penge til udbetaling på en lejlighed til sommer, og så er det hele investeret i aktier, fordi du ved ikke helt, hvornår de her udsving kommer. Så hvis man skal bruge nogle penge, så skal man lige huske at have reserveret noget. Og så skal man jo kunne sove godt om natten. Ja, det er en god pointe. Ja. Hvad med en anden ting, Gemini, den kan jeg ikke fuck op, siger, det er, at vi skal spørge lidt om skin in the game. Ja. Har du selv nogle penge i din fonde, eller ja, det har jeg. Af dem? Det har jeg. Ja. Altså stort set alt med min egen opsparing er investeret i de her 3 fonde. Og jeg har et større millionbeløb i Hammersfonden Forsvar. Om jeg er den største investor, det ved jeg ikke, men jeg er i hvert fald nok en af de største. Det kan folk godt lide at høre, nemlig. Ja, så jeg har i den grad hånden på koblen, og sådan skal det være. Altså, så alt, ja. Ja. Man kan sige, at vores samtale i dag har handlet meget, og af god grund meget, meget naturligt, om temafonde. Ja. Og vi har talt meget af det her med, at vi har jo historisk set, at det jo har været lidt cyklisk nogle gange, eller meget sådan sentiment, som der har drevet det, hvor vi her har talt om, hvorfor det måske ikke helt er tilfældet den her omgang. Er det sådan, at der er andre temaer, hvor det er, du sådan har kigget, eller lidt har på sidelinjen, hvor man sidder og tænker, der kunne også være nogle fede makrotemaer at lave nogle lignende produkter inden for nogle andre sektorer? Eller er der sådan andre steder, hvor du tænker, at sådan, det kunne være om 1 år, eller 3 år, eller et eller andet, at man skulle kigge ind i nogle af de temaer? Eller er det sådan, hvad man siger, laserfokuseret på det kun, at vi skal sikre noget godt forsvar først og fremmest? Jeg tror, det her det er det mest, kan man sige, sådan temamæssigt mest sikre område. Altså ikke, at det ikke kan falde, men her, at det er et strukturelt vækstområde i mange år fremover. Nu skal den her op at flyve. Der er et 3-cifret antal investorer, små 400 i Nordnet, 200 millioner i fonden, men der er plads til mange flere. Problemet med sådan tematiske fonde i det hele taget, altså der er sådan 3 overordnede problemer. Et er, man skal være i stand til at identificere, hvad er det for nogle trends, der kommer. Og der kan man sige, lad os bare tage AI, altså ja, det er en åbenlyst trend. Så skal du være i stand til at identificere de selskaber, der vil nyde godt af den trend. Og selv hvis du så også er i stand til det, jamen så kan det være, at du i virkeligheden kommer for sent til ballet. Forstået på den måde, at andre investorer kom før dig, så de er blevet handlet op i nogle niveauer. Så hvis man køber ind i en eller anden tematisk investering, jamen så kommer man for sent til ballet, og så vil ens afkast være mere middelmåde. Så der er så nogle generelle udfordringer med de her tematiske investeringer. Noget af det, der kører med øjeblikket, det er jo kvantecomputere, metaller i øjeblikket også, og så videre. Og spørgsmålet er mere, om det måske er mere kortsigtet, ikke? Ja, det er det store spørgsmål. Man kan sige, nemlig, det du nævner her, kan jeg også huske var et stort emne, da vi sidst snakkede med Joachim Brygmann, som nogle gange sagde, at så at sige, problemet med de her tematiske fonde var nemlig, at der også er en hel masse papirarbejde, som der skal laves. Så nogle gange så kan man jo godt sidde i dag, på dags dato, og have en tanke om, at vi skal lave den her temafond, så er jeg, og vi kører bare på. Ja. Og så er der jo bare en hel masse papirarbejde, før at man egentlig går i luften med sådan noget, ikke? Som nemlig gør, kommer man så for sent til ballet, fordi at der lige er en hel masse, der skal i orden først. Ja. Ja. Det er jo spørgsmålet, ikke? Ja. Så det kan være nogle gange lidt catch-up med det der. Ja. Ja. Så. Jeg tænker egentlig lige at tage 4 korte spørgsmål. Ja. De er måske lidt corny, men du er velkommen. Du har i din tid i Morningstar, i hvert fald årene op til, at du stopper, kritiseret den her måde, bankerne er gået til finansiel rådgivning på. Ja, ja. Hvordan føler du nogensinde, du sådan har forrådt dig selv ved sådan at hoppe over på den anden side? Eller, altså forstår du, hvad det er, jeg prøver at spørge om? Altså i forhold til at starte op og starte min egen virksomhed? Ja, selv at tage penge for det, egentlig.
Nej, altså man kan sige, altså der er den her, altså hvis det er fondene, så er der den pris, de koster ud af de 0,35, der tjener jeg 0,1. Resten går til, så det vil sige på 200 millioner, så 200.000. Ja. Så resten går til administrationsselskabet, der er nogle faste omkostninger, børsnotering, revisor og så videre i fonden. Og i forhold til mine rådgivningskunder, jamen der har jeg et honorar over for dem. Der tjener jeg ikke på produkterne. Så nej, altså hele ideen er at være super transparent og uafhængig, og det er den mission, altså Morningstars mission, som jeg egentlig bare har taget med mig, og så har jeg implementeret det i praksis, og så sat mig ud til kunden og sige, det er det, du skal gøre. Ja. Så. Jamen, og der kan man jo sige, at den her er jo lidt aktiv, altså forsvarsfonden er jo aktivt forvaltet, og det er jo noget, det jeg har kritiseret, kan man sige, da jeg sad i Morningstar, og sige, hvorfor gør I det? Men her har vi en lille sektor, hvor få selskaber fylder meget, så hvis man skulle indeksere det, jamen så vil du ende med den her store koncentrationsrisiko. Og der har jeg så valgt at sige, det synes jeg ikke giver mening. Så vi vil gerne gøre lidt, skabe en større spredning, lidt mere robusthed, og så have friheden til at vælge de aktier, som vi mener vil klare sig godt. En af dem, der klarer sig allerbedst, det er sådan et lidt atypisk selskab, men det er Caterpillar, så mange måske kender for maskinerne og så videre. Men de har faktisk noget af det, de leverer i oplægget, det er gasturbiner til de her store datacentre og så videre. Så hvis problemet er, hvis du bygger et eller andet datacenter ude i Nørken, eller ude på Lars T's marker, jamen så er det ikke bare lige at få strøm derud, men der leverer de nogle gasturbiner, som egentlig kan levere strømmen. Så det er også den fleksibilitet, det giver. Men nej, så den er aktiv forvaltet, fordi jeg synes, her har vi et område, der giver mening. Ligesom der er nogle af obligationsaktivklasserne, for eksempel Acunias ZO-fond, der giver det også mening. Men ja. Det er jo det, der er det fede ved det her format. Det er netop, at vi kan få den her transparens, altså hvis bare man stiller spørgsmålene, så at sige. Det er også derfor, at vi måske er lidt direkte. Ja, og jeg tror måske igen, nu var lige mens I havde jeres samtale her, lavede jeg lige en hurtig Google-søgning på nogle af de andre temafonde inden for det her forsvar og sådan noget. Nu ser vi ikke nogen navne, men jeg vil bare sige, at det at kunne have et, altså nu nævnte du 0,1%, det går til dig selv. Man kunne godt være lidt dyrere og have en meget højere indtjening, og stadig være noget billigere end resten af markedet. Ja. Bare sådan for at sige, at jeg synes stadigvæk, at det også er fair for dig at sige, at du er meget inden for din filosofi. Man kunne tjene meget mere i hvert fald, som sagt, stadigvæk være billigere end konkurrenterne. Ja. Hvad tror du, Peter Meyer vil sige, hvis han så de 3 fonde, du har? Altså, hvad tror du, han ville tænke? Vil han også synes, at det var Morningstar-visionen, der var... Han ville sige, at jeg har oplært dig godt, Nikolaj. Du har lyttet efter. Ja. Altså, så ja, altså det er i hans ånd at gøre det på den her måde. Der er ikke noget, altså der er ikke noget at komme efter. Det er bare at egentlig... Og så må det jo stå sin prøve, altså over tid. Og stå sin prøve er jo i form af, at så skal de gerne levere et højere afkast end bankernes produkter, og hvad man ellers skal vælge. Så tredje her på listen, det har du svaret på, hvorfor man skal investere aktivt via jer eksempelvis. Fordi at indeksering vil være koncentreret stadigvæk. Hvad så, hvis du skulle give dem, der lytter med et råd? Det er jo mange af dem er unge. Vi kigger faktisk på det i dag. Det er mellem 20 og 35, der er vores primære lyttere. Yes. Og mange i den aldersgruppe sidder jo netop og skal kigge på bolig, eller har måske fået noget arv fra nogle bedsteforældre, som jo godt kan løbe op i nogle penge. Ja. Hvis jeg sidder til møde, eller nogle lyttere sidder til møde med deres bankrådgiver, hvordan gennemskuer man ligesom, om det er en god forretning for en selv, det de foreslår? Jamen, det er svært, altså, fordi at man har en tradition for i Danmark, at uanset om det handler om bolig, opsparing, budgetkonto, lønkonto, nærmest forsikring også, så går du ned i banken. Og så lytter du til din bankrådgiver. Så jeg kan godt forstå, at det er svært, når man sidder over for bankrådgiveren, og så sige til en, at det er det rigtige at gøre, ikke? Men nu kan man sige, I er jo unge aktionærer, og har jo kastet sig over det her, og jeg tror det, altså, så hvis det er for dem, der gør det selv, altså, jeg tror de fleste investorer starter med at købe nogle enkeltaktier. Og så får man måske købt for få, og så brænder man nallerne.
på en eller to af dem, og så tager man den den skal nok komme igen. Ikke? Altså det har vi hørt mange sige om Novo, ikke? Og problemet, ja, den skal nok komme igen, men spørgsmålet er jo, om der er andre aktier, der er mere attraktive, ikke? Og så tror jeg stille og roligt, og det er den tilgang, altså, jeg synes, man skal tage, hvis man gerne selv vil købe nogle enkelte aktier, det er, at du bliver nødt til at have en eller anden grundportefølje af noget, der i rimelig stor eller i høj udstrækning følger markedsafkastet. Så hvis du har 100.000 i aktier, 100.000 kroner, jamen så skal du måske have 75-80.000 i noget, der nogenlunde følger markedet. Så skal du måske have 5-7-8% i forsvarsaktier. Det kunne så være den her fond. Og så kunne man så sidde og så vælge nogle enkelte aktier. Fordi så går du aldrig helt galt i byen, hvis en af dine enkelte aktier kører skævt. Ja. Har du jeg har sådan lidt et afsluttende spørgsmål, inden vi tager den faste formalia, hvis det er. Jamen, det har jeg. Først og fremmest synes jeg, det er også fedt at høre fra de professionelle. Når folk spørger, Axel, hvordan investerer du? Så plejer jeg altid sådan at sige, at jeg investerer lidt ligesom sådan, min investeringsstrategi er, at jeg bygger et hus, hvor der skal være et godt fundament og sådan noget, og så har jeg en lidt sjov skorsten, som nemlig er de her sidste procent, ikke, som der godt må være lidt mere aktivt allokeret, hvor man jo så kan håbe på at få lidt alfa i hvert fald. Så det er nok bare sådan fedt også at høre fra en professionel, om man vil. Og så nok et spørgsmål, du må sige til, hvis jeg siger det for dig her, Sejr. Men en ting, som vi gør her i podcasten, der vi altid spørger vores gæster. Den venter vi lige med. Den venter med. Den vil du have lov til. Det skal du have lov til. Lige det sidste spørgsmål, som sådan hænger sammen, inden vi kommer til det lavpraktiske. Kommer der en ny fond for dig snart? Jeg tænker, at fuld fokus er på det her. Der er 3 gode strategier. De er balanceret. Den her, nu kan man sige, nu skal vi op i formue. Der er plads til mange flere kunder. Og så skal vi sørge for, at vi fortsætter de gode takter. Så tanken er egentlig igen, altså ikke brede sig over for meget, men have fokus på tingene her. Det var også en af de ting, vores sidste gæst sagde, med at specialisere sig og fokusere sig. Nu må du godt, Axel, tage din del. Nikolaj, det handler nemlig om, at når vi har vores gæster herinde i podcasten, sådan en ting, som der vi spørger dem om hver gang. Det er jo ikke mange gange, vi har spurgt det endnu, men en fast ting, som vi gør herinde, der er, vi spørger, hvem er det, vi skal tale med næste gang? Eller i fremtiden. Og det kan både være, hvad kan man sige, en specifik person. Det kan også være nogen inden for en industri. You name it. Ja. Det er egentlig bare sådan, hvem skal vi have fat på? Og hvad skal vi spørge dem om? Nå, men, altså, det er jo altid interessant at tale med nogle af professorerne inden fra CBS eller Uni, fordi de har jo også nogle meget klare holdninger om, hvordan man skal investere. Så det er jo altid sjovt også at få den dialog med dem. Så det var jo en mulighed at spørge nogle af professorerne der. Altså, og her så tænker jeg kan forestille mig, at du tænker nogen inden for corporate finance, altså den fag, eller er der nogle særlige, som vi skal have fat på? Fordi jeg ved nogle gange derude, der kan det godt blive altså, meget specialiseret inden for nogle særlige nicher, ikke? Altså det er klart, at nogen i corporate finance, de nørder meget det. Så er der nogle andre, der sidder og måske mere kigger på, nu siger jeg bare et eller andet machine learning i forhold til at lave en eller anden fed algoritme, der kan outperforme markedet, eller hvem er det, du tænker inden for det område? Nu tænker jeg jo sådan, altså jeg kommer jo hele fra investeringsvejen, så det var jo i de her baner, jeg tænkte på. Det kunne også være fra nogle af brancheorganisationerne, hvis man kunne få dem til at tale frit fra leveren, altså F&P, altså der sker jo også meget i pensionssektoren, hvor man kan sige, den trend, som vi har set i USA, altså den her indeksering, altså man går væk fra de aktive, det er jo også noget, som pensionssektoren i højere grad begynder at tage til sig. Så der sker jo også nogle ændringer i, hvordan pensionsselskaberne sammensætter porteføljen. Og det er jo, altså rigtig mange har en pensionsordning. Du har et job, du får en løn, og en del af din løn går til pension. Men du ved egentlig ikke helt, hvordan pengene bliver investeret, fordi det er så enten PFA, eller Danica, eller Velliv, eller en helt fjerde. Men at få indblik i at sige, hvad fanden er det egentlig for nogle overvejelser, de gør sig, og hvordan har porteføljerne ændret sig gennem årene. Og der tror jeg også, at man vil se, at der er sket meget i forhold til for eksempel det der med 5-6 år siden, ikke, hvor alt var om bæredygtighed og om grøn omstilling. Så vindene skifter også der, så det kan også være interessant at høre om. Ja, bestemt.
Det vil vi gøre. Jeg tror, at det er i hvert fald 2 rigtig gode områder der. Jeg kunne godt være rigtig interesseret i at høre nogle af de her pensionsselskaber, fordi det er jo nemlig sådan, at mange danskere investerer. Vi vil gerne have flere danskere, der skal investere, men de fleste, de gør det egentlig også uden helt at vide det, men nemlig gennem deres pension. Så det kunne være meget fedt at få dem, som der virkelig forvalter de helt store formuer. Den ligger jo ikke i netbanken på samme måde, som når du åbner op. Så den ligger jo ligesom parkeret, hvilket jo så egentlig nogle gange kan være meget godt, hvis der er lidt turbulens, ikke? Fordi så får man ikke kigget på det, og så undgår man måske at gøre nogle ting, som man vil fortryde. Så ja, altså, så den ligger bare på autopilot, så lidt mere viden om det. Bestemt, det vil vi gøre. Lad os sige, at vi følger op om et år på Forsvarsfonden og på dig. Ja, I er velkommen. Eller før måske. Vi må lige... I er velkomne, og tak for invitationen. Jamen, det var super fedt. Jeg tror, vi kunne snakke meget længere om det, men vi skal også overlevere det her studie til nogle andre. Ja. Så tusind tak, fordi du ville komme. Selv tak, og tak for at være transparent. Det var fedt. Ja, lige over. Tak. Husk, at investering indebærer risiko for tab af alle dine investerede midler, og at intet, vi siger her, er anbefaling. Og derudover, husk at lave din egen research, før du investerer i noget. Og lad være med at investere i noget, fordi du har hørt 2 gutter sige noget om det i en podcast.